Dette program indeholder cadmium. Det. Må jeg ikke tale nedad? Jeg elsker at tale ned. Jeg taler til mikrofonen jo. I dette program vises, hvordan man anvender engelsk salt, amerikansk olie og indisk bomuld i den daglige husholdning. Dette program indeholder et lasso-trick. Dette program indeholder opskriften på beriget uran med pebersovs og Charlotte Birkow. Dette program indeholder cement, og det er tungt. Dette program indeholder en scene, hvor ordet pære siges. Det er den her scene. Dette program indeholder en advarsel, der indeholder et hiphop-grin. Dette program indeholder en sær seksuel reference til ordet sukkerstang. Dette program indeholder en dejlig varm tissemand. Dette program indeholder ægte safran, din fattig røv. Dette program indeholder ingen jokes, der sammenligner homoseksuelle med blyfri benzin. Dette program indeholder en gren, der fyrer den af. Dette program er en undskyldning for at vise billeder af godtfolk rullet ind i tape. Dette program er for fedt! Yeah! Dette program er sprængfyldt med gode vibrationer. Påskehoved. Dette program indeholder dejlige damer, der elsker at knalde. Dette program indeholder en røvfuld staldtips af Mikko. Dette program fylder dit liv med romantik og pibelærer. Frækkert. Dette program smager af Alexander Kølpin. Advertimos a nuestra audiencia que este programa contiene una jarra de jugo de animal podrido. Dette program indeholder knust ingefær og kviksøl i et fint mix, der bare smager herligt, trods alt. Dette program er godt. Dette program underviser dig i at snæve med pigerne fra mere end mig. Dette program er dedikeret til Francesco Mosers knæ. Gode knæ. Super knæ. Dette program er en sand hyldest til Cut and Move-pigerne. Dette program er spækket med ghetto-krigere. Dette program er et klart bevis på, at Bay City Rollers findes. Dette program er en elegant måde at flygte fra Horsens på. Dette programs vært er den smukkeste lille løveunge. No. Dette programs vært har engang elsket et drenget får. Dette er et program, alle VVS-folk elsker i takt til. Dette program viser dig, hvordan man skamslikker en rødhud. Dette program kan bruges som erstatning for springløg i karryretter. Dette program er syndigt. Kan du så forstå det, Marianne? Dette program er renset for badmintonpis. Dette program grænser op til Belgien. Dette programs vært er hæs. Dette program har det så dejligt. Dette program er en tro kopi af de gamle vikingesmykker. Dette program, det er i dag et vejr, et solskinsvejr. Dette program har vundet sølv i 100 meter hæk. Dette program sidder på en hæk. Dette program er mit. Dette program har en forkert stemme, og det er mig. Dette program er så fuld af sjov. Inde i en skov. Dette program er dedikeret til Bros. Will I be famous? Dette program er godt, men bliver det for småt, bliver det fyldt med snot, og det er ikke godt. Dette program er en tikkende bombe under naturen. Når programmet ikke virker mere, bliver det fyldt med cadmium.